Vi har sejlet her i Aarhus den sidste uge, og det har været meget blandet, både i vejr og sådan lidt resultater også. Aarhus er et svært sted at sejle, og det havde vi egentlig også godt forberedt os på. Og i går, der blev det lige lidt spændende, men det lykkedes heldigvis at få en bronzemedalje med herfra, så det er jo rigtig dejligt. Jeg synes, det har været en stor oplevelse. Jeg synes, det har været fedt, at der har været så mange mennesker nede og interesseret sig for sporten og lært den at kende, hvis man ikke kendte den i forvejen. Og så helt personligt, så er jeg rigtig, rigtig glad for det VM, som Iben og jeg har sejlet. Jeg synes, jeg har sejlet super godt ud fra de forudsætninger, vi har fået til stævnet. Ja, op i tørvejr. Vores mindste bygning. Kom frem. Hej. Jamen altså, det er jo altid hyggeligt at møde ham, og det er jo fedt, at han bakker så meget om omkring vores sport. Så det er jo super fedt, og ja, at vi får så meget opmærksomhed. Det er vi vildt stolte over i sejlsport. Det var hyggeligt at møde ham. Han er altid frisk og dejlig nem at snakke med. Så det var så fint. Jeg er glad for, at han prioriterede at komme forbi AU's bod hernede på Aarhus Havn. Det synes jeg var super fint. Det er et rigtig, rigtig vigtigt initiativ for os sportsøvere at kunne kombinere, altså AU Elitesport at kunne kombinere sporten med uddannelse. Så det synes jeg var rigtig fedt, at han bakker op omkring. Tak fordi I ville stå her. Så er det hele dagen. Det er så farværk. Lige nogle Jamen, jeg tror, vi skal ud og feste lidt og danse, og det har været en hård periode, hvor vi har trænet rigtig hårdt, så nu glæder vi også til at slappe lidt af, og ja. Det er lige på hårdt. Jeg skal simpelthen til at skrive bacheloropgave, så jeg har lige et par dage fri, indtil jeg lige har lidt mere energi i kroppen, og så skal jeg i gang. Og jeg glæder mig faktisk, fordi det er en super fed opgave, jeg skal i gang med.